Where are we right now? Where are we right now? We just landed in Paris. Hey, hey, niggas ain't gotta respect. Det er ligesom selling rooftop. I put that Det er ligesom selling rooftop. Holy shit, det er som at være i Aarhus. Shit. Det er som at være i København. Eller Aalborg. Eller Aarhus. Ja, Bastian vil lige filme os hurtigt for mine vlog. Ja, vi skal lige taste de her øl. Okay. Som vi allerede, vi har prøvet. Nej, jeg kan lige åbne dem. Vi har lige åbnet dem. Det er en Desperados Tropical Passionsfrugt Citrus. Ja, og det her er en Red Pivo Beer flavored with, hvad står der? Aqua. Jeg ved ikke helt, hvad der står. Eller noget interessant vis. Okay, ja. Du kan back up en lille smule. En rød øl. Den er svær. Den dufter meget godt. Den dufter faktisk som passionsfrugt. Vi har ikke smagt det endnu, vi har ikke smagt det. Ja, jeg husker. Den smager lidt sådan der. Hvis man tager en dansk, ikke en god dansk, måske sådan en royal, og så blander den op med sådan der en passionsfrugt. Men lad mig lige smage den. Royal smager så 10 gange bedre end det der. Altså Du har ikke smagt den. Du står bare i kamera, og vi har lige åbnet dem. Nej, jeg smagte den der for sådan 8 år siden. Du kameramand snakker ikke, jeg sige. Du kameramand, du snakker ikke. Ja. Den har noget sådan bitter eftersmag. Jeg får ikke rigtig med det. Sådan nej, men det synes jeg ikke er så slemt. Rum flavored, det er måske derfor, jeg er en rum her. Den her. Det smager bare sådan en sød øl, jeg kan ikke lyve. Ja, brewed her i Frankrig. Det må de vel også være. Nej, de er brewed in the Netherlands, står der her. Nej, hans er hollandsk, min er ægte fransk, spansk. Men jeg vil sige, det er ikke en recommend. Ej, det ved jeg sgu egentlig heller ikke, hvad jeg vil sige, det er. Okay, nu er vi i Paris, så jeg vil sige, jeg vil nok give den sådan her, en baguette, hvor der er taget 5 bidder ud af. Ja, jeg er faktisk meget enig med den rating. Ja. Det er godt. Jeg er her med alle mine venner. Vi går ud og drikker Heineken. Conductor. I'm not talking about conductor following people. I'm not talking about following your friends. Hey yo, it don't take rocket science. See who the flies. 15 gauge up close, left flying. How you look alive, but your insides dying. Spot in the sun, I watch your name visor. Cocaine whipping, yo, my dimes went diamond. Givenchy, 11 o'clock in the line. My man on suicide watch, cause you just came from court with an Elroy, you just realized it. I'm the illest nigga ever, left the N5 running, hopped out with the shredder. Like, oh, you need to stop selling dope, I said never, didn't even hit the BT awards, I was stretching. I'm not talking about following people. Skal jeg give dig et ord? Hvad med fosfor? Fosfor er et dårligt ord. Jeg har ikke lyst til at gå i morgens spor. Surprise beatbox session. Freestyle session. Okay, vi skal komme herned på en eller anden måde. Det er ikke ægte for at gøre det. Wow. Vil du ikke spille noget Uno? vil I ikke spille noget Uno? Jeg vil spille noget Uno. Hey! Regner det? Ej, der er også så grå skyer. Fuck. Jeg er helt ikke noget ud over dig. Jeg har din telefon i min ene hånd, min øl i den anden hånd. What? Der kan vise virkelig meget vand.
Men jeg... Det ligner, at Lukas, der kommer til at regne derovre af. Ja, nej, jeg tror du... Jeg mærker også stråber. Ramte de der punches der. 5 pick up, eller hvad hedder det, 1 millimeter punch. Ja, bro, det... Hej, Frederik. Hvad så, Frederik? Prøv at se den her udsigt, Frederik. Den er beautiful. Og de toes, bro. Flex og de toes. Fortæl dem. Har I 5 Eiffeltårn? Snart der ind i rummet, jeg hopper upp og ner. Ey, dags att ta för mig, det gör mig fan och le. Chilla ner, länder är i köket. Lägg mig kuck, måste ut med röken, lilla fröken, tänka lugnt. Akta vad du säger, var redo på min hugg. Gotta pray for my sins, gotta pray for my friends. Hej alle sammen og velkommen til Williams vlog. I dag så står vi her foran det flotte Tour de Fell, som de kalder det på fransk. Det hedder Eiffeltårnet. Det er blevet tegnet af en tysk mand, der har efternavnet Eiffel, hvilket også er en by i Tyskland, skulle jeg nok mene. Ja, punktum. Mic drop. Tak for i dag. Tak for i dag. Det var godt at se jer. Tak fordi I gad så med. Tak for i dag. Film dem der. Help you. Girl, what you wanna do? Cause I ain't got a clue. I ain't no Scooby-Doo. Help you. Yeah, I'm hungrier than you. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke den der højt til loftet video. Der var en lorte-joke, han lige fyrede ind der. Og skal man købe noget drik? Jeg tror bare, det er med dyrt der. Hvad fanden skal der være? Op ad døren! Ja, jeg laver mig på en sjøren. Du gør det næst! Og jeg spiser en ananas. Hvor? I skole? Med din ven, der hedder... Som hedder Ole. Se, lidt collab work her. Ja. Han kører i en bil sammen med sin ven Emil. Den bare var stabil. Ja, det der ved. Så det var freestyle til min vlog. Nu bør jeg spille Clash på Eiffeltårnet. Kom nu, jeg vinder! Yo, what's up, low gangsters? Vi sidder her i Paris. With the gang. Vi har Frederik. Vi har Amelie. Det er Siri. Og det er Amelie. Og det er 606. 666, bitch. Og det er William. Bottle flip challenge i 2025. Okay, se det her bottle flip op. Ja, det er det. Jeg rammer den, og den kommer til at lande sådan her. Okay, men du skal ikke stille for det her trick, jeg kommer til at lave nu, okay? Er det den store, du gør det med? Nej. Nu tager jeg lige en lidt opstjort. Okay, jeg prøver igen. Der er lidt mindre vand i den her. Ups. Det ramte ikke engang i svoden, ikke? Du får et Du får en gang til. Jeg får en gang til. Du får en. Okay. This is the one. En på hvad? Cirkusrevy. Cirkusrevy? Ja. Okay. Der er så mange klovne omkring mig, man skulle tro, det er et cirkusrevy. Vi er i Kina by. Vi skal hjem på fredag i et fly. Siri har ikke lyst til at freestyle, hun er lidt sky. Ja, hold. Det er sådan der, jeg tror det er matcha flavored, fordi der er sådan der grønt på den. Cookies. Og så matcha flavored kager. Det var faktisk egentlig det. Og så den her. Og så min trusty Michael Lucio alkohol. Er det alkohol? Ja. Hvis du ikke tager den i en... Får du Asian flush den der? Willy gang mig lidt. Du er Logan Vale. Lad os lige dufte, Det lugter af det der shit, du gav mig selv, den der følelse. Og rakia. Ja. Gør det ikke? Jo, det dufter faktisk rigtigt. Dufter. Dufter. Oh my god, Oh my god, den står tom. Jeg synes mig. Det er okay frøder nok. Straight out the salon, bitch.
You're tired of loving nobody to love. Nobody. I can make the world paint 1,000 pictures. One good girl is worth 1,000 bitches. Bam! Skal vi lave en lille blanding her? Hold den her bare. Falling in love. Honey. I wanna fuck you hard on the sink. After that, give you something to drink. Step back, cake and spunk on a mink. I mean, damn, what would your Rome think? Hey, you remember where we first met? Okay, I don't remember where we first met. But hey, admitting is the first step. And hey, you know, ain't nobody perfect. And I know, with the hoes I got the worst rep. But hey, the backstroke I'm trying perfect. Hey, yo, we made the Thanksgiving. So hey, maybe we can make it to Christmas. She asked me what I wish for on my wish list. Have you ever asked your bitch for other bitches? Maybe we could still make it to the church steps. But first, you gon' remember how to forget. After all these long ass I'm tired, you tired. Honey, you're tired of loving with nobody to love. Fucking tough. So just grab somebody, no leaving this party with nobody to love. Nobody. Ved du hvad jeg er? Jeg er det fucking værste mange.